Det nye plantorama på Grenovej har mange overskrifter. Madværksted, boliginteriør, haveplanter, lejeland og café. Ja, vi kunne blive ved. Det er et kæmpe oplevelseshus. Vi laver et stort plantorama her på 9.200 kvadratmeter. Det er, at, fordi vi skal have plads til alle oplevelserne. Noget af det nye, vi har lavet i vores nye koncept, vi har lavet en café med Espresso House. Grunden til, at vi har sådan en café, det er fordi, at kunderne de kommer ligesom i et andet mood her, når de kommer. Og de vil gerne slappe af og har bedre tid, end hvis man er ude og handle dagligvarer. Og så kan de sidde og få en kop kaffe, eller en kage, eller noget salat, eller hvad man har lyst til. Ja, der er også en børneafdeling, hvor man kan sende børnene ind. Det er det. Så er der en børneafdeling, og ja. Vi har et lejland, og det er meget, meget besøgt. Så det er så besøgt, så vi lige lydisolerer det en lille smule. Men nu opfatter jeg jo et plantecenter, som det her plantorama. Jeg opfatter selvfølgelig noget med blomster. Ja. Men jeg har opdaget på min lille tur omkring, ja. At der er jo også økologisk madvarer, man kan købe. Ja, det er jo det, at vi har noget af det, vi har set i udlandet. Det er en farmshop, vi har, hvor man kan sige, at nogle af de, vi sælger, i og med at vi også sælger frugttræer, vi sælger andre ting, jamen så synes vi, det er naturligt, at vi prøver med naturlige økologiske frugter og grøntsager og andre spændende ting inden for det. Så det er det, vi kalder en farmshop, hvor vi handler med lokale landmænd, som dyrker det på økologisk vis. Og det er nogle gode landmænd, I handler med, fordi jeg kan se sådan noget som rabarbersaft fra Samsø. Ja. Det kan man ikke få rundt omkring i Aarhus. Det er ikke til at få fat på andet end på Samsø. Noget af det, som har været vores opgave i det her, det har været at finde nogle ting, som man netop ikke kan finde andre steder. Og det er noget af det, vi arbejder med, for vi vil gerne være anderledes end de normale supermarkeder. Så prøve at lave noget, der er anderledes. Med vores nye center her har vi haft muligheden for at lave en række energitiltag. Noget af det, som vi blandt andet har gjort, det er, at vi har sat 750 kvadratmeter op med solceller op på taget, hvor vi samler ind, og vi sparer omkring 66.000 kilo CO2 om året på det, ved at vi bruger det til strømmen. Derudover så har vi genindvinding af vores vand. Alle tagene, der kommer regnvand, vi samler ud i en kæmpe tank på 250 kubikmeter, og det kører ind på borerne, og man kan simpelthen se under borerne med slanger. Ja, det kan jeg godt se, ja. De kører op, vandet kører automatisk op på borerne, og så kører det automatisk ned igen og ud i tanken. Det vil sige, at der ingen vandspil er, og vi er sikre på, at alle varerne de får det rigtige vand. Toilettet er helt klart et besøg værd. Vi har lavet de her vaske, og vi har fået lavet fremstillet i hånden. De er dyre normalt. De skal forestille et blad, og det er noget specielt. Vi har gjort noget ud af vandhanerne, vi har gjort noget ud af toiletterne, og vi er meget opsat på, at det også skal være en oplevelse at gå på toilet. Jeg vil gerne prøve at vise dig herretoilettet også. Her har vi så herretoilettet, her har vi et grønt blad. Og derudover så har vi en blomst, som også er specielt fremstillet, som herrene kan tisse i, som er en del af oplevelsen. Er det fremtiden, at sådan nogle centre som dem her, de skal være kæmpe, kæmpe, kæmpe? I hvert fald i Plantoramas koncept. Vi tror på, at i modsætning til måske den traditionelle detailhandel, som man siger, der bliver mindre og mindre, blandt andet på grund af internettet, så går vi ind i en modsat, og vi tror på, at vi skal være større i fremtiden. Det tror vi er vigtigt for os, for at der er god plads for kunderne. Der er en behagelig atmosfære og god stemning og gode oplevelser for alle, lige fra små børn op til ældre og alle familier.